God aften. Jeg skal lige have fundet os inde på en iPad. Det var ganske nemt i dag. Må jeg lige sætte den herover. Sådan der. Så skulle jeg gerne kunne se jer alle sammen. Vi giver det lige et par minutter mere. Jeg ved ikke lige. Jeg kan ikke se, hvad klokken er på min iPad. Det er sådan. Et minut endnu. Og så har jeg en killing, der er i hopla. Nu tror jeg, han ligger sig til at sove. Han er hoppet op på græsset. Nej, Pjør, så skal ikke derfor. Det vil han ikke. Nå, men god aften, god aften, god aften alle sammen, og velkommen til. Vi nærmer os hastigt jul, og vi skal jo være færdige med en masse julepynt til vores juletræ. Vi har fået lavet lidt allerede, så det er jo dejligt. Og som I kan se, så ligger der ikke nogen lys på bordet, fordi at jeg har haft et lille uheld. Men det er fordi, at jeg har fået spist noget, jeg ikke lige kunne tåle. Så jeg nåede ikke ret meget lige til at slutte med her. Men vi kan da lige nå at finde dem frem her, de er de her nemlig. Vi skal jo have julelys, når nu at vi laver noget med julepynt, ikke? Skal vi se her. Sådan, så kan vi flække den også ud. Så, hov. Det er lige på sinkedøsene her, min telefon. Eller min kamera. Så. Jeg vil se, hvordan jeg plejer at pynte op, jo. Det er slet ikke så svært. Men lidt julelys skal der til. Det er et must. Når nu det er ved at være jul. Er vi ikke enige? Nå, men vi kan starte med at trække lod igen. Og nu må vi lige se, om jeg kan finde præmierne her. Fordi jeg har rykket rundt her. Nej, det kan jeg sgu ikke. Nå. Men præmien er nogenlunde det samme, som Heidi hun fik. Den her gang, der var det bare en anden figur, der var på. Det er ikke sådan, at når man går og rykker rundt, var, så kan man ikke finde en dyt her. Det er bare typisk mig sådan noget her. Nå. Jeg må lige se her. Nej, så er det ikke. Det er ikke sådan, at når man lige pludselig får dårlig mave. Så kan jeg lære det. Nå. Men jeg skal nok sætte det billede op, hvad det er, præmien den er. Men det er i hvert fald nogenlunde det samme, som Heidi hun vandt sidste uge. Og vi har stadig en masse med her. Og jeg har så skrevet et tal ud for dem. Der er en Rikke og en Tina. Og to gange Lisbeth. Lisbeth Holm og en Lisbeth Højer. Og en Ægnet. Og der er en Mette Landmuse. Og en Solvej. Og en Pia. Det er ikke mig Pia, men en anden Pia. Og en Lisette. Og Susan. Og de resterende numre ligger her. Og dem har jeg foldet sammen her. Der er ikke nogen mærkninger, der er ingenting. Og jeg kan ikke huske, hvad for et nummer hun havde. Jeg tror, hun havde nummer 2 eller sådan noget. I sidste uge. Og god aften, god aften, god aften til alle jer, der vælter ind nu her. Det er dejligt at se så mange. Nå, men vi trækker lige lod. Jeg kaster en ned her. Jeg lægger resten væk. Gemmer den til næste uge. Okay, vi får noget trommer. Ligesom sidst. Nummer 10. Vi skal finde nummer 10. Det var Solvej Benson. Solvej, du får en et stempel. Det er den der med, man kan tegne nogle døgle. Der kommer lige en kat her. Nej, du skal ikke op i min kaffe. Kan du lige komme her? Se, han er blevet stor. Giga stor.
Men Solvej, du vandt den her gang. Puha. Den bliver svær. Næste gang skal vi have lavet en topstjerne. Vi skal lave en julemand og en fugl. Puha. Hvad er de udsætter mig for? Jeg synes, jeg har rimelig... Ja. Her der kan jeg se. Heidi, hun havde sidste gang en snemand, et julevindue og en traktor. Jeg må sige, de der traktor der, jeg har lavet nogle fede dæk, men man skal ikke efterlade dem. Fordi så er der lige pludselig en kat, der har sjoldet dem. Ej, hvor er det svært at læse det her. Jeg bliver nødt til at have den her hen ved siden af. Det er godt nok svært at læse. Hvordan kan jeg sætte den? Nå, jeg skal lige omrokere her. Undskyld, jeg lige larmer lidt. Sådan der. Nu kan man så kan se det hele. Så var det lidt der. Yes. Nå, men Solvej, du vinder. Eller har vundet den her gang. Og jeg skal nok finde den, det stempel der, som du har vundet. Og så sætter jeg det på Facebook. Nu lægger jeg lige den her op til gevinsten herop. Nå, men jeg havde jo også lovet, at jeg skulle lave en istap. Eller nogle istapper, eller hvad det var. Det var noget, som Hanne, hun havde et ønske om. Og til det, der vil jeg sige, at det laver vi nu. Ganske hurtigt. Jeg tager nogle sølvpapir. Bare lige laver sådan her lidt forskellige størrelser, lidt bule og sådan. Du kan lægge dem som en tykke, du kan lægge dem som en tynd. Den her var nok lige stor. Vi prøver lige en lille en her. Halverer vi den lige. Man kan også lægge nogle kugler ind imellem, hvis man vil det. Men vi tager bare noget sølvpapir her. Sådan der. Og så tager vi lige en snor. Og lige laver hov. Og lige laver i rundt om her. Kom nu her, lille ven. Det hele skal bare drille i dag. Det var da helt vildt. Men for første gang i hele mit liv har jeg spist noget, jeg ikke kunne tåle. Og jeg synes, det er ret imponerende. For nøj, hvor fik jeg bare meget ondt i min mave. Og har det stadig. Jeg har næsten lige spist. Så hvis jeg lige pludselig hurtigt løber, så ved I hvorfor. Det er ikke fordi, jeg ikke vil være sammen med jer. Nå, vi klipper lige den her. Nå, lad os se her. Vi kan jo godt lige lave sådan en lille dut op her. Og det er jo så den her, der kan sidde på træet her jo, ikke? Men den er jo ikke færdig. Bare rolig. Det er ikke færdig. Jo. Undskyld. Vi er lige ind på lampen her igen. Det gør godt. Undskyld, hvis der ikke bliver lige lidt søsyg her. Nå, men det man gør... Der man kan vælge at bare proppe noget med lim på, og så dyppe den ned i noget hvidt glimmer. Men man kan også gøre det, at man tager en limpistol og kører ned her. Fordi så får de jo også nogle flotte fasoner. Men pas på fingrene. Det er sindssygt varmt det her. Så kommer jeg godt nok lige tæt på noget lim her. Sådan der. Øj, den er varm lige nu. Det er jo klart, når der også er sølvpapir. Meget varm. Sådan der. Og så kan man så ellers bare vælge at proppe noget glimmer på den. Men man kan også gøre noget andet. Hvis I nu har en plade, der kan tåle det, så kan I lægge ned sådan her med noget lim her.
lige lade det tørre en gang. Der går ikke så lang tid, så det er tørt. Det var det her i hvert fald ikke så. Sidder fingrene fast her. Hvor hyggeligt. Og så kan man så ellers bare sprøjte noget glimmer på, og noget, ja, noget sne på, eller et eller andet, hvad man nu har lyst til. Der er lige min djævle til at lyde. Vi lader lige den der ligge lidt. Men så har man så en lille istap her, som man så kan hænge på. Man kan også vælge det, at man kan putte sådan noget lys rundt om i stedet for. Det kan man også godt gøre. Det, når den er mere tør, nu begynder den at blive lidt hvid i det. Og når det er, så vender vi den om, og så propper vi limen på den side også der. Kan den lige lidt kæver. Skål i kaffe. Altså, nu laver jeg jo juletræspynt. På hele bar bund, vil jeg faktisk sige. Det er med low cost. Altså, det kommer ikke til at koste ret mange penge, det vi laver her. Så det er sådan, så alle mennesker kan være med, og få børn til at være med i det, fordi at det nemlig ikke er noget med dejs og alt sådan noget der, men bare noget stille og roligt noget. Så jeg begynder den her også at blive lidt hvid også her. Man kan altså også godt få noget lim, der bliver gennemsigtigt. Men jeg synes, det er meget fedt, at den kommer det der hvide noget der. Kan dyppes i mini flamingokugler, siger Hanne. Ja, det kunne man også godt. Hej Lone, velkommen til. Og velkommen til jer alle sammen, der er kommet på os. Heidi og Heidi. Og Lisa og Trine, hold op, der er en masse med i dag. Dejligt, dejligt. Så nu begynder den her at blive sådan lidt. Nu tror jeg godt, vi kan løfte den. Det kunne vi. Men igen, nu er den jo bare hvid og kedelig. Så lægger vi lige en snor ind i her. Nå, så har jeg lige en kat på bordet. Han røber sig selv hver gang. Han er en lille banditter. Jeg tror lige, vi klipper noget af den her af her. Fordi så lægger vi den inde i selve tappen her. Vi lægger den ind her. Jeg ved ikke, om vi kan se det heroppe. Jeg kan lige zoome lidt mere ind, så I bedre kan se måske. Nå, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke zoome mere ind. Nå, men så lægger vi bare limen ind over her. Starter vi lige herfra. Hvor jeg bare skal passe meget godt på mine fingre her. Bare trykke, så de får de der sjove personer. Sådan der. Lægger vi den lige ned igen. Kan vi lige se, om vi har noget. Jeg kan bare se, så har jeg lavet sådan en lille æske her. Hvor man kan proppe sådan noget sølvtråd rundt om. Med de her små, hvad hedder de her, ja, paljetter. Også kaldet for sequins. Og det er dejligt, Lone. Dejligt. Hun skriver for en gang skyld med live. Og det er jeg vildt glad for. Jeg er glad for, at I alle sammen er med der. Og den bliver sjov, siger Hanne. Ja, den bliver sjov, den her. Så tager man bare lige sådan en. Hvis man ellers kan finde hullet, ikke? Så vipper jeg den bare lige ned over, sådan, så stikker den ned igennem her. Og ind igennem her. Og lige drejer rundt. Sådan her. Den skal vi så have puttet på. Nu tager vi ikke så meget ståltråd her. Sådan der. Vi tager en til på. Man kan også bare nøjes med at lime dem på, og ikke proppe ståltråd på.
Så bukker vi den bare modsat op, opad og lige rundt om, sådan der. Så den sidder fast, sådan der. Og nu kom Solvej på. Og tillykke Solvej, du vandt før. Du blev trukket, så næste gang skal vi lave det, som du kom med forslag. Sådan der. Vi kører den opad. Whoopsie. Ja, eller noget tesselagtigt. Det er lige præcis. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Så jeg tager den ind på her, så drejer jeg den bare opad her. Op over. Og ned bag ved den, og lige trækker til her. Sådan der. Så den fast. Lad os putte den på. Nå, men det er den forkerte vej. Vi skal jernklat lim der, så den kan sidde fast herop. Sådan der. Jeg har taget den her. Sådan der. Og pas endelig på fingrene. Altså det er meget, meget varmt det her. Og igen, man kan sagtens tage noget sne på, hvis man vil det. Vi tager lige en mere på her. Jeg skal have min stol over 2 sekunder. Jeg bliver helt forpustet af at stå op. Sådan der. Vi putter lige en mere på her. Og så tror jeg, at vi lukker den af med lim her. Igen. Man kan også gøre det, at man kan dyppe den i sukker. Det får også nogle krystaller. Det ser altså også rigtig, rigtig sjovt ud. Jeg har prøvet lidt forskelligt, men ja. Når man har en kat, der er meget nysgerrig, en lille killing, så forsvinder tingene. Sådan der. Og så putter vi lim her på. Her om bag. Sådan der. Lægger vi det der ind på, og så klipper vi bare den af. Nu bruger jeg meget, meget tynd stoltråd, så hvis I bruger noget, der er tykt, så skal I nok ikke bruge jeres saks, så skal I nok bruge sådan en ordentlig, en bidetang. Bare til løje, så har vi da en sjov en her. Og så har vi den her også. Au, for børn. Det var varmt dernede. Så vi har da et par stykker her. Og det var nok lige for langt op. Sådan der. Så det var det. Godt, så kan vi godt lige pille limen fra her. Jeg skal lige ud og redde noget i køkkenet. Han er en værd bandit, ham der, hva'? Eller næsten. Han var gammel gået i gang med mit opvaskevand. Det måtte jeg heller lige lukke sammen. Gå nu op, Sokus. Sådan der. Nå, vi har slukket på den her. Og sætter vi den her væk. Godt. Og den der traktor der, der havde jeg fået lavet sådan nogle rigtig fine dæk ud af... Det der bølgepap der, dem farvede jeg sorte, og så lavede sådan en rund ring med det. Men ja, de er væk.
Men jeg skal nok lave en ny en til jer. Bare rolig. Den kommer. Nå, det næste her, vi så skal lave, det er den her lille en snemand. Hun havde ønsket sig en snemand. Det er så min version af en snemand, der kan komme op og hænge på juletræet. Jeg har bare glemt snoren. Så det gør vi da lynhurtigt. Vi tager noget karton. Vi har sådan en her, ellers så kan vi selv lave runde ringe, hvis der er, man ikke har det her. Nu er jeg ikke så god til at klippe, så jeg snyder. Jeg laver lige sådan 2-4, eller 2 af dem her. Sådan der. Og så laver jeg også den næste størrelse her. Det er den næste størrelse, det er så en tomme, og den anden hedder halvanden tomme. Hanne skriver, wow wow, tak for det. Jamen, det var så lidt. Nu er der i hvert fald nogle muligheder at lave nogle forskellige istappe, hvis man gerne vil det jo. Så der går lige lidt Jon Klevin i her. Ho. Der var det ved at gå galt her. Sådan der, og det der deroppe. Sådan. Så tager vi noget sort, noget vi skal så bruge til hatten. Vi klipper bare lige op her. Og så klipper lige ned her. Så bukker vi den bare ned. Jeg ved godt, det måske er lidt kedeligt at se, men nu er der mange, der har spurgt, om jeg godt kunne gøre det lidt mere børnevenligt og noget, der er mere økonomisk. Og selvfølgelig kan det det. Det var også i og for sig det, som hele min start gik på, det var, at man skal genbruge alt det, man har. Og det er jo det, jeg synes, der er det fedeste, det er, at man bruger, hvad man har. Og vi klipper også lige op her. Sådan her. Så vil sige, den bliver vi nok nødt til lige at klippe over her. Den blev godt nok lige lidt høj. Vi klipper lidt med. Sådan der. Så der hvor der er bukning, der holder du fingrene, og så klipper du bare sådan, så du kan lave kanten der på snemanden. Og så klipper vi bare ned her. Til hatten. Vender den om. Og klipper ned. Det var godt nok lidt. Sådan der. Og som I alle sammen ved, så er jeg altså ikke særlig god til det der med at klippe. Men sådan er det jo. Nå, vi klipper den her fra. Den tænker jeg, vi skal bruge til munden eller skægget. Der plejer man jo at bruge en kam. Så jeg tænker, så må vi jo selv lave en lille kam, ja. Fordi sådan en lille en har jeg ikke. Vi klipper dem lige over her, så den bliver lidt tyndere. Uden at rykke sig, tak. Sådan der. Og så klipper vi bare op her. Nej, det blev noget værre juks. Vi tager den her. Vi klipper bare op. Bare bitte små streger op. Sådan der. Og så klipper vi den bare op her. Sådan der, så har vi en til hver sin side. Hvis man nu synes, den er for lang her, så klipper man bare lige noget af det af. Hej Lucy. Du kommer ikke op nu, skat. Nej, ikke nu. Sådan der. Og så skal vi have sådan en lille næse der. Så jeg klipper en lille rektangel. Sådan der. Og så klipper vi den bare skrå op. Så. Så har vi næsen. Og så skal vi have øjnene og knapperne. Så der tager jeg simpelthen sådan en her. Og så tager jeg mine huller. Mine fine huller her.
skal jeg så den lille dem. Det skulle jeg ikke bruge. Jeg skal bruge den store dem. Så trykker vi bare ned her. Vi skal have lavet 4 styks til hver sin side. To. Den er der. Tre. Fire. Fem. Seks. De bukker lidt, når det er, at man bruger den der. Det er lidt irritant nogle gange. Der var 4. Og der var kun 2. Nå. Og der ligger også en her. 3. Nå, vi må lige lave en mere. Den faldt ned der. Sådan der. Så kommer Pjøs, min lille killing, som er blevet stor. Hvad vil du? Åh, vi begynder at spænde nu. Nej, du må ikke stjæle den her. Kom. Kom. Du kommer med på min lov her, lig. Sådan der. Ja, du er fint skært. Nej, du skal ikke op. Nej, kan lade være. Bandit. Lille bandit. Jeg skal lige se, om jeg skriver noget her. Jeg håber, den kan stå stille der. Sådan der. Nå, så skal vi i gang med de der arme der jo. Og der synes jeg, det er lidt sjovt, at man ikke har nogen, der er helt ens. Fordi der er jo aldrig 2 grene, der er ens. Så jeg tænker bare, at vi klipper bare lige op her først til at starte med. Og vi klipper lige mere. Sådan der. Pjøs, du er ved at falde ned, skal jeg? Sådan der. Du er en bandit. Nå, men så klipper vi bare op her. Og klipper ud. Og klipper op her. Og klipper ud. Så simpelt er det. Man behøver slet ikke nogen fancy dejs eller noget som helst, hvor man kan lave det her. Man skal bare lære at give slip, og så bare sige, jamen det behøver ikke at være perfekt. Nu var det jo også mere for, at børnene også skulle lege lidt. Så. Klipper vi lige den ned. Så har vi en sjov arm der. Vi tager lige en til. Nej, Pjøs, du skal ikke hoppe nu. Han vil bare så gerne være med hele tiden. Og han kan bare slet ikke forstå, at han ikke må. Nu kommer min kat. Min stor kat. Min gamle kat. Det blev en lidt sjov en her. Sådan der. Men du skal ikke op, lille skat. Nej, det skal du ikke. Kan du komme ned? Kan du klikke dig ned? 1, 2, 3, hop! Ja, så lægger du det dernede. Nå, men så skal vi bare have klistret det sammen jo. Vi laver igen en snor her. Jeg har rykket kameraet her, kan jeg se. Det er vi slet ikke. Nå. Skibhjøn. Kan vi lige zoome lidt ud så? Sådan der. Sådan der. Så tager vi bare lige vores mouse her. Så også lige noget lim. Og så putter vi lidt
lim på der. Og lidt lim på her. Op til. Og så sætter vi lige dem fast her. Og så skal vi også have dem her på her. Men skal lige have armene på her først. Det er nok nogle sjove nogle her, jeg har fået lavet her. Men der er heller ikke nogen, der siger, at det hele skal være perfekt. Prøv også dine arme på her. Så putter jeg lige noget lim på nedad her. Så vi skal have lige med dem der sammen. Så får jeg også lige den her på. Og så tager vi den her. Sætter mausen. Og det var hovedet. Jeg ved godt, det måske er lidt kedeligt for jer, der måske ikke har børn eller små børn eller noget, men nu har folk spurgt os, så selvfølgelig vil jeg da gerne gøre det jo. Det er jo klart. Der skal jo være plads til alle jo. Nemlig. Nå, men så lige må vi lige have den her. Den limer vi lige på. Så sætter vi den lidt skævt på her. Der. Fordi så har vi jo snor ned her. Vi skal også lige have farvet de der. Så vi tager da bare en orange en her. Sådan der. Og så får det skal vi lige ligesom, at der er lidt ujævnheder, så tager man bare en brun en. Sådan. Vi skal så have klistret de der på. Så vi tager den lige op i her. Så siger øjne. Og to knapper. Sæt her. Øjne. Hvad laver I så ellers nu her? Sidder I og hygger med, eller sidder I bare og slapper af, eller hvordan? Vi putter lige den der til vores næse her. Og munden. Sådan der. Det er en stor instrument, der kom på dig. Og nu er det jo også bare nogle hurtigere nogen, der skulle bare lige laves hurtigt jo. Så vi kunne nå at lave så mange ting som overhovedet muligt. Jamen lidt så laver vi så nogle vinduer. Heidi skriver, hun ligger syg. Ej, hvor øvrigt, jeg er da ked af at høre. Er det noget influenza noget der, eller hvad? Han skriver det på akvariepynt samtidig. Vi har nemlig købt akvarium. Aha, okay. Hvor mange fisk har I så købt med? Og hvor mange liter er det på? Jamen, når den var her.
lidt stor. Så har vi den klar. Så putter vi lige den her dut på her. Lone skriver, at jeg sætter karton på magneter, så jeg kan få lidt orden på min dice. Og det lyder da fedt. Sæt endelig billeder op inde i gruppen, så vi kan se. Og Heidi skriver ja. Du siger ja til hvad? Noget influenza eller hvordan? Jeg stiller jo flere spørgsmål. Nå, vi skal da lige have en tår vores kaffe, ikke? Så skål i vores kaffe. Puha, den var ikke rødt rundt. Pui! Oh. Vi har da lige glemt noget med vores lille snemand her. Han skal da jo have hvide øjne her jo. Eller hvad det hedder. Og knapperne skal jo have to prikker jo. Sådan der. Så det er jo bare en glad mund på den. Ja, det fjollet må man gerne være i gang med. Sådan der. Så. Kan vi lægge den væk. Sådan der. Og så skal vi i gang med et vindue. Jeg har lige prøvet at lave den her. For at se, hvordan det vil komme til at se ud. Det ser faktisk meget godt ud. Derudover, der skal vi så også have nogle juletræer udenpå, tænker jeg. Sådan så det bliver klister sammen sådan her. Og så står her ved vinduet måske. Folder den helt op her. Sådan der. Ellers kan det være bagpå her. Så det kun er det ene vindue, der er åben. Vi laver lige nogle flere. Vi skal så også lige have en... Jeg har taget de her. Kan de den her til at blive lidt større? Jeg har taget de her kugler med også. Jeg tænker, vi kan hænge en kugle ned eller sådan noget. Og der skal vi også lave noget græn. Der har jeg taget min punch her. Må vi se, om den gider virke i dag. Fordi at, den har ikke rigtig vil virke. Så hvis vi starter med den først, måske. Og den anden vej. Nej, se, det vil den ikke. Det er så belastende. Det er bare så irriterende, at den ikke gider. Og jeg har også prøvet med sølvpapir, der gav den godt. Det er måske fordi, det var tykt. Lad os lige prøve med noget sølvpapir. Jeg havde noget sølvpapir herovre også. Så, det blev den godt. Jeg bliver nødt til at løbe. Der er nogen i mit køkken igen. Jeg beklager meget. Nå, men det skal altså bare være sådan noget tyndt noget, åbenbart, før den vil klippe det. Den kan bare ikke tåle det der tykke noget. Det var lidt noget øv. Men så er det. Så vil den garanteret heller ikke tage det her videre her, så måske. Jeg prøver lige. Nej, det vil den heller ikke. Så mange kræfter har jeg bare slet ikke. Nå. Øv. Men vi fik da lige klippet to, så det er okay. Dem kan vi godt lige bruge. Men så skal vi lave nogle flere grantræer.
så bukker man bare på midten her. Og det er jo lige meget, hvad størrelse det er. Skal lige prøve at zoome helt ud igen, så I kan få det hele med. Der. Måske. Sådan. Og så tager vi lige en blyant her. Så havde jeg lavet en på forhånd her. Så den sætter vi bare op til her. Og tegner et lille juletræ. Og det var også et lille juletræ her, eller noget mindre, at jeg ville lave til den traktor der. Men ja. Som sagt, det er ikke noget forsvandt. De kørte sig en tur. Og så klipper vi bare det her. Vi gør bare sådan, så der er to. Og så tager vi nogle af de der sequins, også kaldet paljetter. De hører sammen. De skal helst være sådan nogenlunde ens. Eller være klippet fuldstændig ens. Vi var ellers en del, lige da det var, vi gik online, så jeg. Det var lidt dejligt at se, men øv, at man så hoppede ud igen. Men det er jo nok på grund af, det er mere børnepræget den her gang. Men konceptet er jo, at vi skal gøre det så billigt som muligt jo. Og at man skal bruge det, man har. Sådan der. Så det kan vi lige have væk. Sådan der. Så kan vi godt lige lave den her cirkel lidt større. Sådan der. For ellers så kan jeg dårlig nok være her. Så lige før man får klaustrofobi. Det er fint nok der. Og så lægger vi lige dem der derovre. Og så skal vi lige have lavet nogle nye af dem her. Nej, ved I hvad? Vi limer lige dem der på først. Ikke på den der, men sammen. Og jeg har kun taget to. Det er samme princip, som jeg lavede engang med en... med en det var de der luftballoner der jeg havde lavet. Det var der, jeg skulle lave noget shabby chic tag. Der lavede sådan nogle luftballoner. Og forrige år der lavede jeg julekugler til og fra kortene. Men bare med en masse af dem her på. Men det bliver bare lige sådan en her. Jeg kan lige sætte en limklat på her. Det var lidt øvrigt. Men man kan ikke vinde hver gang, vel? Ej, den killing der. Den kan virkelig drive mig til vanvid en gang imellem. Nu laver han ballade igen. Ja. Jamen, han bliver jo voksen på et tidspunkt, så det går nok. Hanna skriver, at det er på 125 liter. Vi har ikke fået det hjem endnu.
Okay. Og Helle skriver, at jeg klipper snemand og vandter ud af Karen Marie klip. Okay. Og Heidi skriver, ja, det er influenza. Hanne skriver, skål. Undskyld. Sådan der. Så skal vi så lige have lavet nogle andre vinduer. Fordi lidt hvide, de er jo lidt kedelige, ikke? Men jeg har fundet sådan noget her. Jeg skal lige have det frem her. Sådan der. Noget papir. Eller karton kan man også kalde det. Det er sådan noget træ noget. Det ville jo være rigtig flot til vinduesrammer, ikke? Så hvis vi lige lægger dem her op. Og dem der op. Hen til. Så lægger vi lige dem her væk. Så tager vi lige min skæremaskine. Sådan der. Og så skærer jeg lige. Hvor højt skal vi have dem? Vi skal have dem i 12 cm. Det skal jo være 12 den her vej her jo. Sådan der. Vi gemmer den her væk. Og så skal de være 10 cm brede. Vi kunne også tage lidt mindre måske. 8. Nej. Jo, vi tager 8. Det bliver også meget pænt, at det bliver sådan der. Sådan der. Og så skal vi så have en centimeter på hver sin side her. Og så er det så, jeg lige skal op. Nej, først tager vi lige på midten her og skær. Og så har jeg jo centimetermål herude. Så det jeg gør, jeg tager den her ind i midten her, trykker den ned. Og så sidder der en lille kant her, som er ud for det tal, som man så skærer ved. Så vi skal have den op på etteren. Jeg går lige om på den anden side her. Der. Og vi skal have den ned på 11 hernede. Hvad er der, Pjosser? Hvad er der? Ej, lige skat, hvad er der? Sådan der. Så har vi skåret ned langs vinduet her. Så tager vi også her. Sætter vi den 1 cm der. Og sætter den hen i midten igen. Og så kører vi den her op til 1 cm. Og her skal den så være ned til 7 cm. Vi gør det også den anden vej her. 1 cm. Der. Op til 1. Og ned til 7. Sådan der. Nu kan vi åbne den. Jamen lidt. Jeg kan bare lige klippe op her. Det er bedre, at du bruger en saks, i stedet for at klippe helt vildt. Så skal vi lige falde sig ned her, så vi ikke får ødelagt dem. Så vi siger 1 cm igen. Fjerner den her. Lægger den her på midten cirka. Og det samme. 1 cm op. Og der ned til 11. Sådan der. Og vender den om. Gør det samme. Sådan der. Og så kan vi folde ud stille og roligt her. Og der var blomster på den anden side. Så klister vi bare lige noget hvidt på. Men man kunne også bare gøre det inde i her, også lige klippe ud her. Eller så kan man bare gøre det, at de er sådan her åbne. Det kunne man også godt gøre. Vi gør det samme med den her. Vi siger 4 cm. Hvor skal vi lige sikre os? Den er 8, ja. 4 cm. Der skal vi så skære fra midten af. Op til 1 cm. Og ned til 11. Her for 1 cm her. Sådan der. Og den anden vej. Jeg håber det er til at følge med i her. Der. Og så falser jeg her.
den der. Og så er den også lige til at bukke op. Vi tager lige, hvor mange centimeter er den her på. Bukker lige den her op her. Fordi de der blomster noget der på bagsiden, det synes jeg ikke er så meget om. Så vi måler lige her. Den 3 cm. Vi finder noget hvidt karton her. Passer næsten i størrelsen her. Højden skal så være 10. Okay, det er den næsten. Nu vil jeg lige skære den rigtigt. Sådan der. 10. Og så tager vi 3 cm. Så den 4 laver vi lige. Man kunne også sagtens lave hul inde i den. Så man laver det som sådan nogle træhaløjer. Det kunne man også godt gøre. Men det er nok lidt mere avanceret for børn, tænker jeg. Sådan der. Jeg tager lige dem med der. Og så fjerner vi lige den her. Og så tager vi lige stolen hen. Lone skriver, jeg har en kat på 7. Hun er stadig ikke voksen. Laver ulykker, når hun føler, at hun ikke bliver set. Jamen, sådan er der ser. God aften, Susan. Jeg har også en stor handkat på 9 år. Og til at starte med, kunne han da slet ikke lide lille pjevs der. Men nu sover de sammen, og de spiser sammen. Og jamen, altså, det er rigtig kært. Jeg kan prøve at se, om jeg kan vise jer et billede her. Det er virkelig, virkelig sødt. Der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det her? Her der sidder de og spiser sammen. Det er min store handkat, der er der. Han vejer 13 kilo og er større end min hund. Og så sidder de lille myre der. Og han vejer lige lidt over 2 kilo. Og da jeg fik ham, der vejede han kun 1400. Så jeg har fået god sul på ham. Jeg bliver også rost af dyrlægen. Så det var dejligt. Åh, nu ligger den her igen dumt. Jeg håber, det er godt nok der. Nå, vi klister lige hurtigt dem her på her. Fordi jeg kan ikke klare de der blomstrer noget. Det hører så ikke til i et vindue. Og så kunne man også gøre det, man tog noget... Det er nok måske bedst den her vej. At man tager noget... for eksempel noget... Den er sgu da ikke 3 cm, den her. Det kunne jeg da lige se. Nå, så må vi tage den ind her. Den er simpelthen for stor. Min ramme er for stor. Eller vinduet her, eller hvad det hedder. Kanten her. Men man kan så tage noget vellum. Eller noget husplads. Og putte ind i her. Og så kunne man også proppe noget lys ned i, hvis man ville det. Sådan noget lys her, som jeg har liggende her på bordet. Nå, vi skal bare lige klippe lidt af det. Det gør ikke noget. Skidt pyt med det. Men som sagt, så bruger jeg ingen dejs eller noget som helst. Det hele bliver lavet i hånden her. Også selvom jeg ikke er så god til at klippe og klister, så lykkes det da alligevel. Og det er jo det, jeg synes, der er fedt. Fordi det er jo ikke alle, der lige har de forskellige dejs. Jeg har for eksempel ikke så mange af de der dejs der til pynt og noget. Det har jeg ikke gjort mig så meget ud af. Så jeg synes, det er sjovere og meget udfordrende selv for mig, at det bliver lavet på den her måde her. Sådan der. Kan vi lige have nålen på igen?
Hvis vi finder den. Ej, hvor har jeg gjort af den? Hjælp mig. Hvor er nålen henne? Kan I se nålen? Jeg har lige haft min hånd. Der var den. Hui. Jeg blev lige nervøs der. Så. Så skal vi bare lige have klippet det her til her. Heller det er for stort, end det er for småt, så man kunne se de der blomster der. Men nu er det da i hvert fald vildt på den anden side. Så det var meget godt. Så langt så godt. Den kan godt blive der. Sådan der. De smider ud til den ene side her. Den sidder fast. Så kan jeg klippe den der kant der også væk. Gør nu lige lidt sådan der. Så har vi klippet to runder. Eller vindueskram, eller hvad vi kan sige. Og så vil vi godt have et juletræ. Skal vi have det inde her måske? Skal vi have det inde imellem her? Så ligner det bare, at man kigger ud af. Så vi gør sådan her i stedet for. Så er der også noget mere dimensionelt. Lægger nålen der. Og så limer vi bare her. Og vi tager selvfølgelig også lige den anden side. På samme måde. Så. Sådan der. Så har vi dem der. Det er bare super. Superlure. Så skulle vi lige have et par kugler ned her. Jeg vil bare passe på, at vi lige glas dem her. Jeg har ødelagt en, kan I se. Jeg skulle skille dem med. Så røg de fra hinanden. Det var lidt noget øv. Nå. Det gør bare... Så nu røg de her igen. Det er sådan noget værre juks, det her, jeg har købt her. Det var for Rema af. Jeg prøver den her. Og håber på, at den vil blive der. Så hvis der vi sætter ned her. Så vil det være meget sødt. Det tror jeg, vi gør. Jeg sætter den lidt længere ned. Sådan der. Og så sætter vi den bagpå her. Lige i midten, hvis man kan det.
cirka være her. Så prøver lige den her på. Ja. Så vi skulle bare sætte den på til sidst måske. Når det er puttet den der på også. Jeg står ikke rigtig ved siden. Vi prøver lige at lægge den der. Så må vi se, om den bliver bagefter. Nå, nu ville jeg jo godt have haft noget kran til at stikke rundt og alt muligt. Så jeg tænker, at vi tager bare og laver en sløjfe i stedet for. Det kan vi også godt gøre. Jeg skal lige over have mit lille her. Jeg har noget af det her, jeg kan aldrig huske, hvad det hedder. Og så laver vi lige en sløjfe til her, og en sløjfe om på den anden side. Så vi gør det, at vi tager den rundt om her. Jeg har vist det før. Og kører den rundt om her, og ned over her. Så har vi den nemlig to gange, og ned over her, og så kører vi den op. Og så laver vi den lige lidt lang her, fordi det er jo så den, vi skal binde med her. Når vi er to på hver sin side, så tager man den her vipper ned under her. Man tager den op her. Holder godt fast. Tager den anden her. Og simpelthen binder en knude. Sådan der. Vi tager den lige stille og roligt af her. Hvis den vil af. Sådan der. Og så har vi to fine sløjfer herpå. Sådan. Jeg ser, om det kommer til at kan sidde meget godt herinde under. Det kan det godt, ja. Og så kan vi lave sådan nogle ben her. Sådan der. Vi laver lige en til. Vi limer lidt den her fast her. Så vi putter lige noget lim på den her, og så op på, på sløjfen her. Lige ned. Bare lige på, at det kan holde fast. Så vi den fast her på. Sådan der. Sådan der. Vi tager og laver lige en sløjfe mere her. Så vi tager den her. Kører den henover. Og nedenom og opover. Hov. Og opover her. Der har vi den så her, så klipper vi. Og så er det så, at vi skal have den her nedenunder. Og så tager vi den op her. Og så er det så, at vi skal have bundet whoopty, en knude med den her. Nu fik jeg ikke klippet den langt nok. Det er lidt øv. Men skibbyt, vi kan godt gøre det alligevel. Ingen problemer. Sådan der. Og så tager vi lige dem her af. Hvis jeg kan. Den ene har sat sig godt fast her på min finger. Man skal nok gøre det lidt længere ude, eller også kan man også gøre det på en gaffel, hvis det er. Det har jeg så bare aldrig kunne finde ud af på en gaffel. Kan I høre ham? Det er et lille pjok. Hvad er der pjok så? Det er nok lidt stor, den der. Kunne vi ikke lige lave den mindre, måske? Sådan der.
Ja, det er ikke altid nemt. Den bliver der stor. Nej. Jeg laver den lige om. Kør den op under. Nu skal jeg ikke holde mine fingre så langt fra. Det er det, man lige skal huske. Sådan der. Og så binder man knude her. Sådan der, så skulle den gerne være i orden. Jeg kan bare lige have benene med ned her. Sådan der. Ta-ta, så fik vi den. Jeg ved bare ikke, hvorfor den er lige drejet der. Nå. Den blev fin der. Så laver vi også lige de her ben her. Sådan der. Og så tager vi også noget lim her på. Og hvis limen ikke her vil holde, så kan man altså bruge noget bogbind og lim. Det kan altså holde. Sådan der. Lige mens de tørre her, så tager vi lige en tår kaffen. Skål i kaffe. Jeg har fået rykket det hele ned til mig her. Kan vi lige rydde lidt op her. Og hvor kører nogenlunde, når det er. Sådan der. Vi prøver lige lim på her. Jeg putter lige lim på den her side her. Ja, så skulle du have selvfølgelig været modsat og ikke i samme side. Nå. Skidt pyt med det. Sådan der. Og vi lægger lige den her ned her. Hvis vi kan. Tag den her på. Vi klarer det næsten her. Det er bare lige den her op her. Og læg. Så er vi imellem. Sådan der. Og så trykker vi ind. Og nu glemte vi også at få en snor ind. Nå. Den gør vi på en anderledes måde så. Sådan der. Og så kan vi lige lukke lidt i her. Og lukke lidt i her. Nu sidder min finger fast på den der sløjfe der. Sådan der. Og så skal I se, så har jeg sådan noget, man kan bruge som sne. Ja, det er ligesom sådan noget sne. Det er fra Nelly Snellen her. Snow effect. Og så kan vi lige prøve lidt ned her. Hvis det gider komme ud. Vi låner lige den her. Det er jo længe siden, at jeg har lavet mig med sne, jo. Sådan der, vi prøver lige igen. Så kan der komme lidt sne ned her.
Vi håber jo på en hvid jul, gør vi ikke? Vi skal komme den 24. og gå væk den 24. Jeg er ikke så god til sne. Men det er også fordi, jeg er så usikker på mine ben, når jeg går. Sådan der. Kan man også lige prøve lidt her. Sådan der, vender vi lige om her. Jeg skal passe på, hvor jeg holder nu. Man kunne også proppe noget glimmer på, hvis man havde lyst til dem. Og man kan selvfølgelig lave det her meget mindre. Hvis man synes, at det her det er alt for stort. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser jo. Sådan der. Jeg vil lige have det til at tørre lidt. Jeg vil lige have en snor her. Laver det ligesom en løkke her. Lige se her. Tag den lige en over her. Sådan der. Nej. Jo, det gør vi. Kør den lige ned under her. Sådan der. Så holder vi også på sløjfen. Kan I se det? Sådan der. Og så kan vi lige lave en knude her. Det var da i hvert fald ikke nogen knude, det der. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg sidder og laver lige nu. Sådan der. Der var en knude. Sådan. Så kan man hænge det på sit juletræ. Så det vi har nu, det er, at vi har den her fine en her. Vi har vores istapper. Og husk nu, man kan altså dyppe noget i sådan noget, noget glimmer noget. Man kan også proppe det her på. Så der sidder sne på noget af vores istap her. Det kunne man også godt gøre. Jeg ved bare ikke, hvor godt det bliver. Så kunne man også gøre på den der, men det har jeg ikke lyst til. Sådan der. Så traktoren kommer. Og så fik vi lavet snemand også til vores juletræ. Så nu har vi da lidt forskelligt. Jeg kan lige prøve at komme lidt tættere på, så I kan se det rigtigt. Vi prøver lige at zoome ind. Så her der er vinduet. Sådan der. Man kunne også sagtens lave noget på det hvide her. Med et eller andet smart. Et billede af nogen, der står og kigger ud, eller et eller andet. Og her er vores istapper. Og den her istap her. Og noget bling bling på. Sådan der. Og så, vores fine snemand her. Sådan. Det var det.
Jeg beklager meget, at det lige pludselig skulle gå rimelig stærkt. Men som sagt, så havde jeg altså virkelig, virkelig dårlig mave. Så det skulle altså bare gå afsted hurtigt. Så ja. Og næste gang, der skal vi så lave det her, som Solvej, hun havde ønsket. En topstjerne, en julemand og en fugl. Og det er altså noget af nogle ordentlige projekter, I sætter mig ud i. Men jeg tager det gerne op. Jeg er frisk. Det er ikke altid, det lige bliver så kønt, men det bliver hjemmelavet. Så det er jo det, der er vigtigst. Og så også, at vi har det sjovt, når vi laver det. Det synes jeg jo er det vigtigste. Så ja. Det var det for den her gang. Helle skriver fine sager. Flot for nu. Og Hanne skriver flot. Jamen jeg takker. I må have en rigtig dejlig aften. Og Heidi nåede også til at skrive. Det er rigtig flot. Tak. Og husk nu, pas på hinanden. Jeg lægger filmen over på YouTube, så hvis I ikke kan finde den i gruppen, så er det derfor. I skal over på min YouTube-kanal og finde den. Men jeg skal nok sende et link over til den, inde i gruppen, sammen med billedet af det, som Solvej hun vandt. Jeg ved godt nogenlunde, hvor den ligger hen, tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker, men ja, katten han er en bandit, og så har jeg rykket rundt i det hele også samtidig med, så... Undskyld. Så ja. Jeg skal nok finde det. Men vi ses, og endnu en gang tillykke, Solvej. Ha' en dejlig aften, og vi ses. Hoho, Lone skriver flot. Tak for i aften. Og selv tak, Lone. Dejligt, du også kunne være med i dag. Når nu, at du ikke rigtig har tid ellers med dig arbejde. Men vi ses. Pas på hinanden, og pas på jer selv. Der er ikke andre, der gør det i hvert fald. Hej hej!